Hej og velkommen til Den Evangeliske Lærer. Jeg er pastor Jon. I dag skal vi se på en, en, en lærer, som følger rigtig meget den lutherske teologi, men faktisk også følger en del i den ortodoxe og den katolske teologi. I dag skal vi have særlig fokus på, hvad er det, der, der skiller den lutherske forståelse fra den katolske forståelse i forhold til forsoningen, altså forsoningslæren. Vi skal lige begynde et andet sted, nemlig ved synden. Fordi at hvad er problemet for mennesket? Hvorfor er det, at Jesus kom til jorden? Han kom for at forsone øh, os. Han kom som, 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 offerlam, der kom for at bære vores synder. Spørgsmålet er så, altså, hvad det betyder. Øh, hvis vi ser på sønden, hvad er det så for et problem, vi har? Spørger vi de ortodoxe kristne, og også ofte moderne, mere liberale kristne, så taler man om, at det store problem med synden er sådan set ikke den personlige skyld, altså at vi som sådan er skyldige og skal frygte en, en, en vred Gud eller noget i den stil. Nej, så handler det mere om, at vi er ofre, og det er synd for os. Vi er, vi er ofre under Satans komplot, og han har øh, ført os på afvej. Og derfor består frelsen i, at Gud redder os fra Satans og dødens greb. Øh, Katalogerne har sådan lidt et, et et mere nuanceret syn på det, hvis du spørger mig, hvor de, hvor de taler om, om også om om synden som er problem, men ikke kun det, at vi er ofre, men også det, at vi har en øh, et problem selv. Vi er sønder også, og vi, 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 har også problemer i forhold til det. Det opererer man selvfølgelig også med i den ortodoxe kirke, at vi sønder, men så bekender vi vores sønder og bliver renset for den. Vores bekendelse gør, at vi bliver fri for den. Lidt af det samme har katolikkerne også, men altså, man har også en, en, større fokus på Jesus stedfortrædende død. Altså man opererer med begrebet arve synd på en anderledes måde end de ortodoxe, altså, hvor man også øh, bærer synd med sig som en arv fra Adam. Og derfor, når Jesus er på korset, så gør han det som stedfortræder for os. Han betaler det som, som øh, den gæld, som, som, som vi fik ved, at øh, Adam faldt i synd, og synden kom ind i verden, og vi blev født som, som syndere. Øh, det lutherske har et mere absolut syn på synden og dens konsekvenser. Måske kan man sige, at, at vores fokus ikke er på den oprindelige synd, sådan som de ortodoxe vil lægge vægt på, og heller ikke sådan, at vi har en arvet synd, altså at vi er arvet den tilbøjelighed og så videre til synd, som, som, som kom fra Adam. De to ting, jeg vi sagtens tale om. Men måske er det, som er, måske kunne det være fornuftigt at bruge et andet ord for at netop vise, hvor er det så, at vi særligt skiller os fra de her to øh, forståelser. Her kunne vi måske tale om arvet skyld. Altså, at vi har arvet sønden, som, som, som skaber til, til synd i os, og vi er skyldige med Adam, sådan som, som øh, Paulus skal finde på at sige det i Råbog kapitel 5. Altså, vi faldt i synd, og vi syndede. Øhm. I Lutherdommen taler man også om synden som, som, noget, der skiller os fra Gud. Og her taler vi ikke kun om det, at vi har arvet en skyld, en gæld fra vores forfædre, men vi er personligt skyldige over for Gud, og det hjælper ikke bare, at vi bekender vores synd, eller prøver så godt vi kan. Alt, hvad vi er, er influeret af den her gæld, den her skyld, den her synd, som vi har pådraget os. Hvad består frelsen så i? For det er dog, så der vil frelsen primært bestå i sejren og døden sejren over døden. Og Derfor vil den aller, aller, aller største festdag for de ortodoxe være påskemorgen. Øh, langfredag betyder selvfølgelig noget, men det væsentligste det er påskemorgen, når vi ser sejren. I de vestlige kirker, både den katolske og den lutherske kirke, vil man selvfølgelig også værste det påskemorgen, og det vil betyde rigtig meget, men langfredag betyder også rigtig meget. Øh, vi ser det også i mange katolske malerier, hvordan vi ser den lidende Kristus øh, de ortodoxe ville også godt kunne tale om en ledende Kristus, men det er overraskende sjældent, du ser et en ikon, hvor den ledende Kristus fremtræder. Ofte ser man den sejrende Kristus, men når man alligevel kan tale om den lidende Kristus i den ortodoxe kirke, så er det mere en, der lider sammen med os. Altså, vi kan se, når Kristus lider, så har han fuld forståelse for os. Jesu død på korset er først og fremmest en kærlighedsgærning, hvor han viser os, hvor meget han elsker os. I den katolske kirke, der vil den lidende Kristus også være en, en stedfortrædende, et stedfortrædende offer, øh, som, som, som fjerner os fra arvesyn. Vi bliver løftet fra afsønden, og så øh, indgyder han sin noget i os ved heligånden, og ved den noget øh, begynder vi at handle anderledes, og, og vi bliver mere og mere retfærdiggjort i os selv. Men det vender vi tilbage til i en, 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 en video i fremtiden, hvor vi taler om retfærdiggørelsen, og hvordan den bliver forstået i handelsvis den katolske og den lutherske teologi. Men altså, når vi taler om, at korset enten er det her kærlighedseksempel, øh, se, sådan øh, kan vi se Guds kærlighed være en død for os, eller øh, mere stedfortrædende for ham bliver for vores overtrædelser, eller... Øh, øh, den her fra den lutherske kredse, hvor man ud over de her to fokusområder også øh, taler om synden som et gældsproblem, vi har over for Gud, og Guds frede skal blive sonet på korset, og Jesus påtager sig vores skyld, vores individuelle skyld. Det vil man ikke på samme måde tale om hverken den eller, eller den katolske kirke, altså det her med, at Jesus bliver skyldig på vegne af os, i stedet for i for os. Man man sagtens du finde på, at tale om stedfortrædende død, man ikke forstår, som at han bliver skyldig i stedet øh, for os. Hvad er det så, vi bygger det på, øh, os luteranere? Og hvorfor er det, vi har det her fokus? Jo, det har vi netop på grund af, af afsyn og hvor alvorligt den er. Altså selvfølgelig, vi kan tage fra Salme 51, hvor hvor øh, Paulus taler om at helt for undfangelsen af, har jeg været i søn. Vi kan også tale fra Romer det 5, hvor vi ser, hvordan vi bliver nedarvet, hvordan vi nedarver den her søn og Jesus, der taler om, at det ikke er det, der kommer udefra, men det, der kommer indefra, der øh, gør os urene og så videre. Ikke også? Men lad os for eksempel tage også fra, fra Rom Paulus brev til romerne kapitel, kapitel 3, hvor han også uddyber det her med øh, sønden. sønnen. kapitel 3, Øh, øh, fra vers 9. Har vi så nogle fordele, altså jøderne, overhovedet ikke? Vi har jo allerede anklaget både jøder og grækere for alle at være under synd. Som du så skrev, der er ingen retfærdig, ikke en eneste, der er ingen forstandig, ingen der søger Gud. De er alle kommet på arvaj. alle er fordærvet, ingen gør godt, ikke en eneste. Så alvorlig er synden. Vi er totalt, totalt væk fra Gud. Paulus siger også noget lignende et andet sted, han siger om flere steder, men lad os bare tage et andet sted frem. Øh, kapitel 2, fra, ja, fra kapitel 2, vers 1. Også jeg har han gjort levende, jeg der var døde i jeres overtrædelser og synder, som I før vandrede i, dag, I lod jeg bestemme af denne verdens tidsalder, og af ham, der hersker over luftens rige, den ånd, der stadig virker jo ulydighedens børn. Til dem hørte os alle vi engang. I vort kødsbegær gjorde vi, hvad kødet og sindet ville, og vi var naturvredens børn, ligesom de andre. Øhm, det her er syndens store problem for os, og det her synes jeg ikke, at hverken de ortodoxe eller katolikkerne har sådan egentlig et syn for. Katolikkerne er måske lidt mere end de ortodoxe. Hvad så med Hvordan forholder vi os til det her? Jamen, vi kan også sagtens finde på at tale om Kristi død på korset som et, et fantastisk, en fantastisk kærlighedshandling for os. Altså Gud viser os virkelig, hvor meget han elsker os. Og vi kan også sagtens se, at det er der, hvor han i den grad betaler gælden for os. Altså han køber os fri af Avesøen, han betaler den gæld der. Men vi taler endvidere også om, at han påtager sig vores skyld det er det, som sker også, når vi i Johannes evangelie, kapitel 1, vers 29, hører Johannes Døberen sige, se, der er Guds lam, som bærer verdens sønder. Jesus bærer verdens søn. Eller, det kendte vers fra Johannes evangelie, kapitel 3, vers 16, for således elskede Gud verden, at han gav os sin søn. Ikke også? Der står ikke, at Se, hvor meget Gud elskede verden, men således elskede han verden, at han gav sin enbåndesøn. Øh, søn. Øh, så, så det er en forklaring på, hvordan det sker. Lad os tage et skriftsted mere fra, fra Paulus' en anden guldrende brev, anden, brev kapitel, øh, kapitel 5, hvor vi hører et fantastisk, øh, en fantastisk beskrivelse af øh, forligelsen og forsoningens tjeneste, som Paulus har osv. Så, så slutter han den del af i kapitel 5, vers 21 på den her måde. Ham, der ikke kendte til synd, altså Jesus, har han, Gud, gjort til synd for os, for at vi kunne blive Guds retfærdighed i ham. Han har gjort Jesus til synd for os. Jesus tager vores skyld på sig. Ikke nok med, at han dør for at betale en gæld. Han bliver simpelthen søn i vores sted. Og lidt det samme er også det her med, at han bliver vores skyld offer, sådan som Esajas profeterer om det i sit 53. kapitel, og sådan som Johannes Døber siger i indledningen til Johannes Evangelium Johannes kapitel 1, vers 29, hvor han er vores syndoffer. Hvad er et syndoffer? Det er en, der dør i stedet for de skyld, det er synd, vi har pådraget os, den skyld, vi har pådraget os, det er altså ikke nok med, at det bare er en gæld, det er også en personlig skyld, så vi bliver frit fra. Så hvordan skiller øh, øh, Lutheraneren sig fra øh, den ortodoxe og den katolske forståelse af forsoningen? Særligt på skyldspørgsmålet, den personlige skyld. Og det betyder så, at når en, når en ortodox øh, kan tale om, at han er blevet frelst, så, bliver han, så taler han helt klart om, frelse, frelst er noget, den gode Gud, der har gjort det, fordi han har befriet ham fra døden og giver ham et håb. Hvordan kan man være sikker på, at han er frelst? Jamen, det kan jeg ikke rigtig være sikker på. Nogle af dem måske taler om, at Gud frelser jo alle, så det er ikke noget problem. Andre vil måske sige, at det handler om, at, at, at bekende sine sønner og omvende sig Lidt det samme vil man også have oplevet i den katolske kirke, hvor man godt nok kan blive fri for at synd, Man jo bliver jo med være søn, og Gud har indgivet sin nåde i os, for at vi skal forbedre os og blive bedre. og Altså bliver vi jo dømt på øh, øh, både øh, øh, det, som Jesus har gjort for os, men også det, som vi gør for Gud. Lotharanderen vil sige, nej, vi er totalt, når vi tror på Jesus, så er vi fuldstændig renset. Alt er for, øh, zoner, der er ikke mere for os at gøre. Vi er fuldstændig frelst af nåde. Tak for nu. Jeg håber, at I fik en lille smule indblik i, hvad det vil sige, at man er, at Jesus har sonet vores søn. ud fra et ortodox og katolske syn, selvfølgelig, men først og fremmest ud fra det lutherske søn, som jeg tror også er det bibelske syn. Gud velsigne jer. Ja.